Og her er vi så på Campus Days, og foran mig har jeg Ronny Petersen fra EG. Og Ronny, hvad er du her for? Jamen, jeg er her primært for at tale om Configuration Manager 2012 og nogle af de features, som vi kan forvente at se i den nye version af Config Manager. Jeg har haft 2 sessioner om applikationsdeployment, hvor jeg skal prøve at vise nogle af de her ting, som gør det mere, brugerorienteret, og det, at brugerne selv kan gå ind og trække deres applikationer og selv kan styre deres hverdag i forhold til, hvornår de ønsker, at deres applikationer skal installeres. Sådan lidt mere, user-driven. Så det er primært det, jeg laver. Og der er noget med, at du har en konkurrence gående med et par af dine kolleger, hvem der får den højeste vurdering af sessionerne, ikke? Hvordan var det gået med det? Jamen, indtil videre, der ser det ret godt ud. Jeg er lige kommet ud inden for min session. Der er kun 40, der har evalueret indtil nu, men indtil videre, så ligger den nummer 1, så jeg er ret spændt på at se, hvordan det ser ud, når ugen den er gået. Men indtil videre, der er jeg ret tilfreds. Stærkt. Ronny, der er noget med, at du også har en anden relation til System Center end din professionelle relation omkring EG. Det er rigtigt. Sammen med en god ven og kollega, der hedder Kent fra Cortec, der driver jeg noget, der hedder System Center User Group Danmark, som er en frivillig organisation, non-profit, hvor vi mødes nogle gange om året og taler om de her nye ting, der sker inden for primært System Center. Og det gør vi på baggrund af, at de konferencer, som vi tager ud og ser, det er ikke alle nødvendigvis, der har mulighed for at rejse til Las Vegas eller til USA eller Berlin eller Amsterdam og se alle de her nye ting, som Microsoft præsenterer på de her konferencer. Så vi opsummerer de her nyheder, der måtte være, og tager vores erfaring ude fra de installationer, vi laver, og prøver at give dem videre til de her typiske administratorer, så de kan tage den her viden med hjem og få glæde af den, der hvor de er. Så det bruger vi meget tid på, og det er vi rigtig glade for. Godt. Og hvis du giver nogle kommentarer omkring arrangementet her, Campus Days, hvad synes du om det? Jamen, nu har jeg været til en del arrangementer i Microsoft, og også tidligere meget i Danmark, og man kan sige, det minder egentlig meget om de her Mød Microsoft arrangementer, som kørte for nogle år tilbage. Men i og med, at de nu laver et arrangement, hvor det kører ud over flere dage, hvor man både har mulighed for at møde partnere og kollegaer og tale med ligesindede, så får man lidt den her konferenceatmosfære, som gør, at folk også er med på at blive lidt senere bagefter konferencen og få netværket og få udvekslet nogle meninger og idéer og sådan noget. Og det er helt kanon, og det betyder utrolig meget for de folk, der deltager på sådan en konference, at man kan få lov til at tale med nogen, der sidder med de samme udfordringer, som man selv sidder med til hverdag.